og YouTube. I dag skal spille noget Roblox. Og så siger det på den måde, men ja, jeg skal spille Assassin selvfølgelig. Dræbe nogen. I ved. Dræbe nogen. Var det helt godt? Okay, ja. Så den skal lige begynde. Hvis den gør det. Tak. Fjerner lige chatten og sådan noget. Kan vi gøre det? Kan vi så ikke? Vi er nødt til at vente på dem der. Skriv sådan noget der. Nej. Okay, det laggede meget lige der, da var jeg hoppet herfra. Det gør det ikke mere. Ja. Nu venter jeg bare lige. Igen. Vil F vil sidde her? Oh my gosh, det er dumt lavet. Nå. Okay, er der nogle nye med? Ja. Gabby, jeg kan... der er 2 nye med nu. King Pro. Eller den. Okay. Hvem har vi? Lady Blazer. Din pige. Jeg kan ikke se hende. Jeg nåede ikke at tage min kniv. Wow. Hold kæft, jeg er dårlig. King Pro igen her. Slet ikke bevæger sig. Jeg har noget nyt tøj. Jeg har købt noget nyt tøj. Så du kan tage det gamle af. Jeg har Versace. Han har H&M. Det var det faktisk. Jeg har Versace. Special thanks to Strategy Olof. Jeg kan ikke finde noget det. Ja. Baby. Ja. Okay. Jeg tror nok videoen er blevet alt for lang og kedelig. Det er lige meget, jeg prøver det bedste for at lave videoen til 10 minutter. Okay, lad os se. Hvad fanden vi kan gøre her. King Pro, han er ny. Ham har jeg set. Det kom lige her nu. Okay. Der plejer at være nogen her spawn og sådan noget. Hvad fanden står det? Hvor er det der? Okay, vi har ham lige derude. Jeg skal ud og morde ham. Okay, vi går lige sneak op på ham. Okay. Så man er her nu. Der. Dø. Ej, jeg nåede det ikke, for helvede. Ej, hvor var det tæt på. Ej, hvor har man en fucking Chelsea-fan. Han er fyldt med Chelsea, ham her. Han gør lige Hazard, og han har også en hat på. Sæt. Ham kan jeg godt lide. Han er rigtig sej. Okay, 12 fik vi af det. Det er da ikke så mange 12, er det? Det er det med kniv. Den drejer over. Ja. Light it up, man. Jeg tror nok, der blev 10 minutter i videoen. Så.
Den så ikke. Okay, lad os spille en andet spil. Hvad er der at spille i dag? Hvad er der at spille i dag? Okay, lad mig se. Det er svært at vælge. Pizza Place Mobile. Eller måske Prison Life. Det er længe siden jeg spiller det. Lad mig se. Lad mig se. Okay, jeg har en... Yeah. Prison Life. Okay, vi har stær nu. Okay. Okay. Så tag nogle guns, og jeg ved ikke hvad. Hvor ligger jeg en gun der på gulvet? Okay, nu skal vi bare vente på nogle politier går ud og dræbe dem. Så vi kan dræbe dem her. Okay, så gør vi sådan her. Dø ned. Eller slet ikke som om. Jeg har slet ikke nogen guns. Live i. Og så laver jeg lige reload. Okay, spillet er meget fucked up lige nu. Okay, lad mig se, reload og dræbe ham her. Ham der, vi fik ikke en skid kort for det. Et sit ham til at sige F-politiet. Yes, keycard. Okay, der er nogen der har keycard af dem her. Hvem har det? Har du det? Har du det? Not me. Okay, jeg har fuldstændig glemt, at jeg var i gang med at spille på YouTube. Jeg troede, jeg bare spille helt normalt, så undskyld, jeg ikke taler så lang tid. Jeg kan ikke kravle. Jeg kan ikke kravle, drenge. Jeg spiller på iPad herovre. Jeg spiller på computer. Press, hvad mener du? Ja, okay. Nu er vi ved at stikke af, drenge. Eller er det ned til med? Så er det min gun. Nu er vi slipper ud. Det er bare, så er jeg glad. Okay, vi er der næsten. Okay, yes. Vi nåede det. Yeah, man. Woo! Fucking klar det. Okay. Yes, endelig. 9 minutter, det er okay.